Du lytter til investeringspodcasten med Hansen og Larsen. Stedet, hvor de private investorer uge efter uge bliver opdateret på investeringstendenser i øjenhøjde. Velkommen til andet afsnit af investeringspodcasten med Hansen og Larsen. Er du i stor form, Helge? Ja, det synes jeg. Ja? Altså, jeg er jo kommet over i sådan en lille influenza, som vi har haft herhjemme. En, en lille mini-epidemi, hvor mange har været ramt, men øh, det kan gået rigtig fint. Det har ikke været så slemt som den corona, som huser rigtig meget på aktiemarkedet. Nej. Første afsnit. Hans-Nalarsen af investeringspodcasten. Jeg tror, at øh, vi kan sige, at vi er blevet lidt overvældet over, at 7.500 har været inde og kigge øh, Lyder bedre. Øh, en fantastisk start. Jeg håber på, at vi kan fortsætte det. Jeg håber på, at det er et udtryk for, at vi rammer noget i de private investorers øjenhøjde. Det som de private investorer, de taler om. Det de tænker på, når det er sådan, at de skal investere. Det har jeg også en stærk fornemmelse af. Det er i hvert fald de reaktioner, jeg har fået efterfølgende. Der er rigtig mange, der har skrevet til mig om de ting, emner, vi tog op sidste gang. Og der er også i dag kommet spørgsmål ind, øh, om vi kunne tage det der hint op. og det, Noget af det tager vi op i dag. Så det er fortsat sådan, at hvis du har nogle ting, som du gerne vil se, om vi kan tage med som emner, jamen, så er det sådan, du stadigvæk kan skrive til investeringspodcasten snabelagenordnet.dk Vi går lige på hårdt. I dag, der skal det handle meget selskabsspecifikt i, i andet afsnit her. Der er nogen, der har spurgt Helge om Skatex Solar. Solen, den har skinnet på dig og på investorerne rigtig, rigtig længe. Hvad er, sådan som du ser det, investeringskassen 2020 og fremadrettet for Skatex Solar? Ja, man kan sige, at i 2014 og 2015, så begyndte jeg at kigge lidt på den her lange trend, der vil komme inden for det bæredygtige, og så for en anden, en, en andre energiformer end lige de sorte med olie og gas. Ja. Og vind kendte jeg jo rigtig godt, og jeg synes måske, at det marked var rimelig overfyldt, og der var nogle aktører der, som, som klarede det rigtig fint, men jeg kunne ikke rigtig se potentiale i det. I forhold til for eksempel sol, hvor jeg tænkte, det der med at sælse, sætte nogle solparker op i tak, med, at de her solpaneler de falder i pris. Det tror jeg faktisk kunne være en god idé. Fordi når man først får sat dem op på steder, hvor solen skinner rigtig, rigtig meget, så har man faktisk en pengemaskine, fordi vedligeholdelsen er rigtig billig på det her. Så sådan nogle store solpark, det var måske en god idé. Og så scannede jeg markedet og fandt Skatex Solar op i Norge, som var et lille ingeniørfirma dengang, som var rigtig gode til ligesom at uddelegere arbejdet rundt omkring i de forskellige lande, mm. men altså få tingene til at fungere, fandt, havde fast koncept for det, de lavede. Og de har jo så vokset sig større og større og større og større, mm. og, og, taget nogle penge ind undervejs, men i dag kan vi jo se, at det er man ikke i som ligesom Ørsted gerne vil sådan se grønne, rigtig grønne ud. Rigtig Ikke i det er de tidligere Statoil. Ja, Øh, og de har købt sig en og ejer nu 15 procent af, af skattesolaren. Det lyder super godt, fordi hvis man har en stor sort virksomhed, som gerne vil have et grønt omdømme, som er med som den finansielle garant når og hvis Gatik Solar på et eller andet tidspunkt har brug for at finansiere deres fremtid med nye penge, jamen så er det jo sådan, at det er fuldstændig uundværligt, at man har en aktør med en meget stor pengekasse. Ja, og det også viser, at ikke når har jeg jo gået ind og hjulpet til undervejs. Og det er en af grundene til at blive i aksen. Den er meget højt priset lige for øjeblikket, men man kan se, at de skal ud og bygge flere og flere af de her solparker, og det er ligesom om, det accelererer det er en snebold, mm. så de bliver større og større, de parker, de laver. Og det skal der jo penge til, og så måske skal de ud og hive endnu flere penge ind, men jeg er helt sikker, at det koordineres med Ekinor, som ligger med de der 15 procent af aktierne. Og jeg tror, at Ekinor på et eller andet tidspunkt måske overtager hele forretningen. Så hvis man skal prøve at kigge på det, Helge, så har det været sådan historisk, har noget af det, som investorerne har været lidt bange for, det har været om de her, dem, der lavede de her solcelleparker, om de havde noget proprietær teknologi, de kunne beskytte det er i hvert fald noget af det, som har været en udfordring for nogle af de selskaber, som var US-listede i 2016, 2017 og 2018. Har Skatex Solar, har de noget andet end nogle af de der selskaber? Son Edison, hvis jeg ikke husker helt forkert i USA, som led en krankskæbne. Nej, det har de sådan set ikke, men de er bare gode til at sætte dem op og drive dem. Altså, okay. de har et godt koncept. Og det er jo også typisk, at vi skandinavier. vi kan finde ud af sådan nogle ting. Ja. Æ, så øh, små et lille firma. Øh, nu skal vi snakke Sealand Pharma lidt senere, men den ja. startede jo også som med nogle ingeniører ja. der sad og rådede med nogle ting. Og her er det det er virkelig sådan et nørdet ingeniørfirma hvor hvor ledelsen ligger i Aarhus og, eller i Oslo og så får Nels ude over hele verden. Mm. Det seneste de har lavet, det er faktisk ret genialt. Det er at øh, at øh, man giver støtte over hele verden til lande, udviklingsstøtte rundt omkring, både for enkelt lande, men også for store internationale organisationer. Og der er det sådan, at ude i de her små landsbyer i Afrika og andre steder, der mangler man måske øh, gode veje og gode sanitære forhold, og vand og alt muligt andet, men man mangler i højeste grad også elektricitet. Ja. Og der laver man så nogle små pakninger. Øh, Jeg kalder det en IKEA-løsning. Ja. Altså man pakker en container, og så kan man levere den nede til en landsby nede i, i Afrika, og så sender man en video med. Så... Så man kan se, hvordan den bliver sat op, og så har man nok en enkelt mand med en tekniker med dernede, der kan ja. hjælpe på det. Og det får de jo godt betalt uh, fra de her store uh, lande eller fra de store organisationer. Ja. Så um, det er altså en, en mindre del, som jeg tror, at det de vil udvikle meget i de kommende år. Du gav selv bolden lille smule op, Silan Farmer, du og jeg og 50-nordnetkunder havde fornøjelsen af den 23. januar at få lov til at komme på besøg hvor forskningsdirektør, undskyld ikke finansdirektør, forskningsdirektør Adam Stensberg og CEO Emmanuel Dulac fortalte noget om det, som Silan Pharma allerede har nået, og det, som de håber på, at de vil være i stand til at de kommende år. Hvad Altså, aktiekursen, den er tredoblet. investorerne er glade i børsnoteringen i 2010. Aktien har dallet frem og tilbage, lidt op og lidt ned. Og så lige pludselig i starten af 2019, jamen, så tager en vis person, han har sagt, ved aktien, og den eksploderer opad. Det er jo sådan, så, så selskaber som de er jo lang tid undervejs, og det har, har Selvand også været. Og så havde vi jo stor lyd til, øh, lyd til, det her. Det første, de kommer med, som de, med Sanofi, som, de, øh, som havde rettigheden til det det blev jo ikke så godt, men altså det, de har nu her, er potentiale jo rigtig, rigtig stort. Mm. Og så har de jo fået en direktør ind, som jeg tror øh, investorerne i USA godt kan lide, og mm. nede i Holland og andre steder i Belgien, øh, hvor der er nogle, nogle store gutter, der går ind i Zealand Pharma, og mm. det driver jo også aktiekursen et langt stykke hen ad vejen. Ja. Men jeg tror, at den øh, Dulac, øh, som har gjort det rigtig, rigtig godt øh, inden for Pharma i USA og i, vist også i Europa. Jeg kan ikke huske hans CV helt. Præcis, men... men det kan jeg. Nå, det var godt. Der kan jeg faktisk hjælpe ja, ja. lidt med, fordi noget af det, som gør investeringscasen langsigtet interessant, synes jeg, jamen det er jo, at Emmanuel Dulac var med til på vegne af Shire i 2015 og ja. købe det farmaselskab der hed NPS. Og NPS havde jo et middel, der hed Gatex. Og Gatex er et middel mod korttarmssyndrom, og det er der, hvor Silan Pharma selv håber på, og det skal man hele tiden huske på at sige, håber på, at de vil være i stand til at komme på markedet med et middel mod korttarmssyndrom, som vil være bedre end det, der findes i dag, Uh, Gatix, uh, Shire og Takeda, uh, og uh, i parentes bemærket, så kan man sige, det som Shire betalte i 2015 for et produkt, som uh, ifølge Ceylan Pharma, og igen med alle mulige forbehold, er væsentligt ringere end det, de har på vej, det var 5 milliarder dollar. Så det er jo ikke så mærkeligt, at der er nogen, der drømmer rigtig, rigtig stort, ud over de andre ting, som Silan Pharma også har. Ja, og det er netop spændende med det her korttarmspræparat, øh, altså fordi øh, det, og vi ser det også inden for det her, den her nødpind, de har. Altså de kommer ind på et marked, hvor der er en i forvejen, man ligesom kan måle sig lidt op og så kan man kigge på kvaliteten af det her, og det jeg har fået beskrevet, hvordan øh, det tidligere Gatex, det virker, det synes jeg lød ret besværligt. Og det er det samme med inden for det her med den her nødpind, som Silan Pharma har. Jamen det eksisterende, er, er meget besværligt. Det er sådan Væsker, der skal blandes, og alt muligt andet. Ja. Men man har en pen, i, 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 som man lige kan umiddelbart kan sprøjte sig med, hvis man har brug for det, hvis ens øh, blodsukker falder kraftigt. Ja. Øh, og så selvom Farma er på to områder, så er de gået ind, hvor man har noget eksisterende, og så kommer de med noget, som ser meget bedre ud og meget mere betjeningsvenligt for, for brugerne af det. Og det betyder jo også, at den, den der forskningsmæssige risiko for, om man kan gentage det, som andre har gjort, bare væsentligt bedre med en tolerant bivirkningsprofil og en risikoprofil for, at man kan gentage det, det ser helt anderledes ud, end hvis man for eksempel kigger inden for nogle sygdomme koncentreret til centralnervesystemet eller til kræft. Alle vil gerne finde noget mod Alzheimer's, alle vil gerne finde noget mod kræft, men udfordringen den er, at risikoen for, at det man søger, det finder man desværre ikke, jamen den er jo rigtig, rigtig stor i til generelt, og den er helt sikkert også stor for Silan Pharma, men den er nok noget mindre, fordi noget af det, man kigger på, jamen det er faktisk noget, nogle sygdomstyper eller nogle behandlingskrævende typer, som er relativt godt beskrevet, for eksempel i relation. Til diabetes. Ja, det, det, det er helt oplagt, det er sådan, det, det er. Og man kan sige, det er jo så måske lidt lav status, det de beskæftiger sig med, men der er rigtig, rigtig mange penge i det, og de kommer med nogle gode produkter. Øh, man kan se, mange søger jo hen mod de her især cancer, mange af de øh, stærke forskere. Men jeg synes også, inden for diabetes, der er stadigvæk masser at gøre, gøre inden for den sektor. Så er der jo inden for de seneste dage. Der kom regnskab fra Teva, hvis vi kigger på øh, den præstation, der kom. Så steg aktiekursen, den steg 9% på dagen. Jeg må jo bare sige, at jeg synes, det var mærkeligt. For hvis man kiggede på det, så gentog K. Schulz faktisk det, han tidligere har sagt, og jeg synes, at investeringscasen på den gode side eller på den dårlige side, den er faktisk øh, uforandret. Altså, kigger man på det, jamen, så har de stadigvæk to uger sager øh, omkring karteldannelse og opioidsagen. Øh, K. Schulz guidede noget med hensyn til 2023 og brutto-marginal. Det er fuldstændig det, som han tidligere har sagt. Og det, som jeg egentlig fik med mig derfra, jamen, det er egentlig, at investorerne faktisk er klar til at stikke afsted på risikopræmien, når, hvis det viser sig, at man kan lægge opioidsagen og kartelsagerne bag ved sig, og så kigge videre, for kan man det, og, og sker der ikke noget væsentligt anderledes, end det, som man ved i dag, Jamen, så prises Teva, undskyld, den prises til noget, der ligner cirka fem gange øh, indeværende års indtjening. Og der må man bare sige, det virker som om, at risikopræmien den er lidt til den høje side. Men på kort sigt, der synes jeg faktisk ikke, sådan der er sådan noget væsentligt nyt. Jeg vil sige, at det, der er det værste ved sådan en aktie som Teva, det er jo den usikkerhed, hvad det kommer til at koste at komme ud af de sager, man har. Men jeg tror faktisk, at aktiemarkedet de vil være så taknemmelige, uanset om det blev dyrere, end man umiddelbart havde kalkuleret med, så vil de være så taknemmelige for, at det er lagt bagud, <laughs> hvis man har betalt for meget for det, ja. at det glemmer de hurtigt. Ja. Så man kan bare sige, at øh, jamen det er jo øh, sagerne, det er gælden, som... Kåre siger, at i løbet af næste tre år skal man af med 8 milliarder dollar. Det er det hele det frie cashflow, der skal gå til tilbagebetaling af gæld. Og så er forventningen og forhåbningen, det er jo, at man, når man kommer frem til 2023, så har man øget indtjening mål som EBITDA så meget og reduceret gælden så meget, at man kommer ned på noget, der er meget, meget tæt på, hvis ikke engang, hvis ikke endda under tre gange netto, net debt to, to EBDA. Det er det, man kigger på, det er det, som man arbejder på, det er det, man planlægger hen imod. Og der må man bare sige, at investorerne, jamen de, det er ikke sikkert, at de holder hele vejen til mål til de tre år, men, men forudsætningerne for, at det kan gå i den rigtige retning, synes jeg fortsat langsigtet er ret gode. Det kræver dog, at man er tålmodig. Ja, og finder nogle enkelte nye produkter hen ad vejen stadigvæk, fordi det er jo skal, der går masser, der går patent sådan løbende i sådan stor virksomhed, så, til, så de skal ligesom have fyldt lidt ind, så de ikke mister indtjening fremadrettet. Ja, så basically, jeg synes, at investeringscasen på den gode måde er uændret på den dårlige måde, jamen så kræver det også stadigvæk, at investoren lige tålmodige. Ja. Så har der været regnskab fra Norwegian, Norwegian, jeg, jeg mener, at investeringskassen Norwegian, den er set fra mit synspunkt, så er den intakt. Uh, 2020 og 2021, det bliver nogle forandringsår. Uh, jeg tror på, på kort sigt, så er den største risiko i Norwegian, den tror jeg faktisk ikke, det er en settlement med Boeing. Jeg tror, den største risiko, det er investorerne, om de har ryster så meget på hånden, at, uh, at den kaffe, man får op i 10 km højt, den risikerer at vælte ud af kruset. Fordi hvis vi kigger på den daglige volatilitet, hvis vi kigger på de daglige udsving, så er de dramatisk større end det, som den underliggende udvikling egentlig tilsiger. Og jeg synes, at Norwegians aktiekurs er blevet alt for synonym med, om Boeing kommer til at give en kompensation. Selvfølgelig kommer Boeing til at give en kompensation, for det giver de til alle luftfartselskaberne. Men det er sådan lidt ligesom, jeg ved ikke, om du har et billede på, men når man kigger på Norge, så er der rigtig, rigtig mange meget voldsomme overskrifter. Der er rigtig mange sensationelle overskrifter, hvor historien ikke nødvendigvis altid lige kan bære det. Ja, det er typisk. Altså det, det jo Wild West deroppe, og det ser vi jo næsten alle aktier på nær de aller, allerstørste. Men alt det, der ligger nede de de allerstørste, det kan godt bevæge sig ret hissigt op og ned, og overskriksfonden kan godt være rigtig hissig. Det er meget sensationspræget, det der foregår deroppe. Ja, og så, så bevæger det, det bevæger simpelthen aktiekurserne, fordi at man kunne ligesom få indtryk i dag, hvis ikke du har en kerneinvestor, nu snakker vi sådan lidt om Skatex Solar øh, og de 15%, som ikke tidligere Statoil øh, var inde med. Hvis man ikke har sådan en kerneinvestor, som giver sådan en, en, hvad skal man sige, en stabiliserende ryggrad til en aktie, jamen så sker der jo simpelthen det, at så er i princippet alt for mange aktier, de er til salg hver eneste dag på en alt for frit flyvende og volatilitetspræget aktiekurs. Og det giver altså meget, meget større udsving i en aktie end den underliggende økonomiske udvikling, uanset hvor usikker den i øvrigt måtte være, tilsiger. Ja. Så er der noget med, at der er en stor interesse. Mange har investeret i Photocure. Ja. Det er noget, du ved en hel del om, Helge. Ja, også fordi, at nu nævner du jo lige præcis en norsk aktie. Og i Norge har vi jo, vi har jo ø, olie, og vi har shipping, og vi har lakseopdræt som de store sektorer. Men biotek er jo også begyndt at komme utrolig meget med igennem de senere år. Nu kan man ikke betegne det her firma, Fotokur, de laver medicinsk udstyr. Ja. Øh, de laver sådan som så man kan tage cystoskopi ind i, i blæren, men de har altså en teknologi og den har været længe undervejs. Jeg tror i i midt i nålerne begyndte jeg sådan at kigge på det her firma. Og i 2015 opgav jeg ligesom ævret, og så har jeg beholdt en lille smule senere, en lille smule efterfølgende, og så købte jeg lidt mere op i den i efteråret. For lige nu er, har man fået den her anerkendelse omkring, at det her di diagnoseredskab, altså at man går ind og kigger i blæren med noget blåt lys, i stedet for den eksisterende ordning, det, eller det eksisterende instrument, det er med noget hvidt lys, men det blå lys giver et et fantastisk man kan spore de her øh, kraftudviklingselementer øh, øh, ja. meget meget tidligt i forløbet ja. og det ser ud til og man har ikke så meget andet man kan jo så også tage blodprøver og sådan noget for at se om der er nogle indikatorer for at man har en bestemt type blærekraft. men kan man gå ind meget tidligt i blærekraft og finde det og det er en udbredt meget udbredt sygdom øh, så har man meget stor mulighed for at helbrede det fuldstændigt med de metoder, man nu har. Og det tegner sig til, at, at det her fotokøver at de står sagt med noget, som kan blive guldstandard mm. i, i relation til at opdage blyerkraft. Ja. Øh, og øh, det har jo så også betydet, at der kom en fantastisk god udvikling i aktiekursen. Men den har også mm. været meget langt ned, fordi i år den sidder 75 procent, mm. vi er kun inde i februar måned, og ja. den er meget volatil. Ja. De drøner ind og ud af investorerne i den her, eller altså de norske investorer. Øh, men på et eller andet tidspunkt, så er vi så langt i forløbet, hvor man siger, at nu er godkendelsen der, og så ser det nok bange i den her aktie. For de mange profilerede investorer af de store forretningsfolk i Norge, de er også gået ind i den. Mm. Så det er en spændende case, som jeg er meget, meget, meget positiv på, fordi der er ikke noget i alt det data, der ligger, der siger, at der er noget, der er bedre end det her Nå. diagnoseredskab, de har. Så Man, man kan sige, at biotek, biotek det er simpelthen rendyrket 0 eller 1. Hvis det virker, så er det fuldstændig fantastisk. Ja. Hvis det ikke virker, så er det værdiløst. Ja. Og hvis der er nogen, der skulle blive i tvivl om det, så kan de enten kigge på kursudviklingen på noget, der ikke virker, eller også så kan de prøve at spørge sig selv. Hvis du får tilbudt et produkt, som ikke rigtig virker, så accepterer du det sådan set ikke, selvom du får 90 eller 95 procents rabat, fordi du skal så til ikke have et lægemiddel eller et medicament, som ikke virker. Og på den måde, så kan man sige, biotek, det som investorerne skal kigge efter, det er de selskaber, der har de rigtige data. For har man først de rigtige data, jamen så er man vinderen, og så bliver det bare ved med at give, og det synes jeg vel, at Genmap er et rigtig ja, tydeligt, godt eksempel på. Tydeligt, tydeligt eksempel på, ja. Det er rigtigt. Tiden løber, og vi har tid til øh, et, et, emne mere, før vi slutter af her i øh, anden, anden del af øh, investeringspodcasten med Hansen og Larsen. Tankskibaktier. Det er altså sådan, at man kunne få indtrykket, hvis man kigger på aktiekurserne helge, at der er altså nogen, der er faldet bord. Der har været høj sø, og investorerne er altså stadigvæk i tvivl. Hvad er dit de på det? Ja, de har taget vand ind. Altså, ja, det De, de synker og synker, ikke? Ja. Altså, aktiekursen er sunket rigtig kraftigt. Ja. Altså, mit take var jo på, at vi fik en nedgang øh, i raterne i januar og måned, og så dermed vil kurserne også sætte sig lidt. Øh, men vi står foran foran øh, 2020, hvor man begynder at indføre en masse øh, miljøbestemmelser, det gør, at der gør, altså, at det her udbud af skib, mm. øh, sådan, i hvert fald i 2020, vil blive mindre, at markedet vil være stramt på det område. Ja. Så vi vil have gode rater. Ja. Men altså, vi gik jo ind i 2020, og så faldt rammen først med 50 procent, og så med 50 procent inden for 24 timer. Det tog ikke ret lang tid. Men er der ikke, er der ikke noget strukturelt, konjunkturelt forstået på den måde, at retterne de plejer at være stærke, de plejer at styrke sig i tredje kvartal, bliver rigtig stærke i fjerde, Og så, så bliver de svage i første kvartal, så stabiliserer de sig i anden, og så starter det sådan en igen. Jo, og, og, jeg, det er lige de almindelige tankskib. Ja, ja. ja. Så, så jeg tænker lidt på, at det vi har set, jamen det har jo egentlig været, at vi har, vi har oplevet det normale fald i første kvartal, men udfordringen den har været, at investorerne havde måske regnet med, at faldet ville blive mindre, og de var måske ikke fuldt overbevist om, eller fuldt klar over, at, at faldhøjden, det var bare meget større, ja, fordi det de kom var, fra et helt andet niveau. Det var da jo rigtigt, at mange af og amerikanske øh, investorer, det, at det, det overraskede med åbenbart nogle af dem. Mm. Øh, men det, som det ligesom faldet blev forstærket, af, det var da det her corona begyndte. Det var helt, helt oplagt, altså. Ja. Fordi jeg havde, jeg var jo tidligt ind i tank i efteråret og tænkte, at det er en god rejse, det her, ikke? Men mm. uh, hele min fortjeneste på det, jeg havde med at gøre, ja. det blev uradere i tank ja. øh, øh, på ganske få dage. Hvorimod jeg sidder med en og kigger meget på de her tankskibe der sejler med LPG ja. og øh, der har vi de højde, det er lavsæson nu vi har de højeste rater i rigtig rigtig mange år sidste år var raterne 11.000 dollars om dagen og nu er de over 50.000 dollars om dagen på det her tidspunkt ja og øh, vi ser futures for det her, de er meget store, fordi højsæsonen starter i marts. Mm. Så øh, alligevel for de osbank, og det er den generelle usikkerhed omkring shipping, uanset at man ved, at udbuddet af skibe i alle sektorer bliver begrænset i 20 og måske også i 21, så er det sådan så, at man har sælger sig ud af alt shipping, mm. og det er det, jeg tror, at det gode med de høje retter, det var sgu også lov til at falde, ja. fordi usikkerheden er der. Og så er der jo mange uerfarne med, der er ikke er klar over, at et udsving på 20 procent i en det er ikke usædvanligt. Nå, man kan bare sige, at det her, det er jo business as usual. På lidt længere sigt, der har det været svært at tjene penge inden for oljetank, Det har været svært at tjene penge inden for tørlast. Det har været svært at tjene penge inden for shipping. Fordi der inden for øh, en lang række af de her segmenter, jamen der er det simpelthen bare, det er nogle industrier præget af fuldkommen konkurrence med alt for mange udisciplinerede øh, udbydere. Og derfor så er det sådan, at når raterne er gode, så bliver der bestilt mange skiber, og så raterne er dårlige, så bliver skibene leveret så har man så gælden og renteudgifterne som man fandt tilbage på og så har vi det i år, at, at, at der er anderledes. Det er jo det der, de her miljøregler, man skal man sejle med og uden de her drømte scrubbers? Hvad skal man gøre? Og lige nu står vi i den situation, at folk har fundet ud af, at, at, at det skal nok være med scrubbers, men de kan ikke få sat dem på i Kina, som hvor de ellers har bestilt Nej. tid til at få sat scrubber på. På grund af corona, så er der en masse, der forsinkes der. Det vil sige, så bliver der også et, et, et mindre udbud ja. af skibe, fordi at de skal jo så ind på, værks, på værkstedet ja. lidt senere. Ikke? Så, så, det, så man kan sige der bliver måske lidt mere at lave for værtsceller i Finland, som er i hvert fald en af dem, som installerer nogle af de her scrubbers. Ja, Korea og, ja. og Vietnam og hvor ja. man helst får lavet. Så man kan også sige, at jeg synes, at jeg heller ikke kom på andre tanker med hensyn til tankskibe. Jeg tror, der kommer et, et, comeback igen, fordi de skibe, som man i 2021 regnede med, at man kommer til at mangle, dem mangler man sådan set stadigvæk. Men der er bare, at investorerne, de er bare blevet travlt optaget med at komme ud af skibene, i stedet for at, at gå ombord og tjekke ind. Og der er lige det element, vi skal have med, det er, at bankerne stadigvæk ikke vil med at låne penge ud til nye, ski til nye skib. Nej. Så det, det begrænser det jo også. Ja, den kan man sige, den tid, den glæde. Ja. Det var det, som vi havde mulighed for at tage med på de her godt, godt og vel 22 minutter i andet afsnit af investeringspodcasten Hansen og Larsen. Tak fordi I ser med. Du lyttede til investeringspodcasten med Hansen og Larsen. Vi ses igen i næste uge.